Hej og velkommen til afsnit 4. Vi er på vej ned i bunkeren. This is the real bunker. And the bunkers when you came. Need to survive this. Vi må finde en vej til idræt, drengen. Nej, men altså sløj. Hvad man går ind i? Næste man kan man lige gå ind i Kongernes kælder lige derhen. Der er en kæmpe rykker. Hvad var der? Hvad var det? Det var så bunkereventyret for nu. Nu tager vi over i Kong Arthurs kælder. Gå ind her. Kom så, drengen. Milos. Hvordan tænder man lyset? Det er så det andet bunkereventyr. Det er et sygt bunkeeventyr. Kong Arthurs kælder. Se det der, det er jo hyggeligt, hva'? Fuck! What is happening? It's a bunker! Hvad er nogen derhen? Altså, I ved godt, når rengøringsdamen har været herinde. Hvad? Let's go up here! Let's go up here! Yes, let's move. Fuck, it's dangerous! Think about if this would spring and then This is a real bunker-eventyr. Så dem der, de har noget inspiration også at gå på bunkeeventyr. This is the bunker eventyr. We meet friends who also are making bunker adventure. Let's go over here. Nej, vi følger efter ham. Eller hvorfor løb? It's a little bit dark right here. Jeg tror, det var noget mere. Hvad var det? Det var Okay, vi snyder. Kom. Vi er ligeglade. Shit! Fuck shit, der kommer en lærer! Vi må gemme os! Det var for sjov! Falsk alarm! Let's go back! Ej, prøv at se. Bare ned, jeg stykker med... Oh shit, let's go! Shit, det er jo To hole! It's Darth Vader! Nej! No! Where are we? Where are we? Jeg skal lige have lys på. Where are we? Let's go! Let's go! This was a bunker adventure. number We're back. 5,000. No, 5. We're back here. See you next time to the next bunker adventure. Så var bunkeeventyr slut.